Nu sker der noget, jeg har glædet mig til, fordi at, vi går altid efter at have den bedste kvalitet, og hvordan opnår vi det? Vi vil gerne have byens bedste fritter. Det har vi måske allerede. Næste skridt, vi skifter vores frityrolie ud med beef fat, og det er kun til vores pomfritter. Det har en højere brændepunkt, altså det kan tåle at blive varmere end almindelig olie. Man bruger det i Belgien til at lave pomfritter, man har brugt det i England. Grunden til, at der ikke er så mange, der bruger det, det er fordi det er dyrt. Så nu fylder vi op her. Jeg har fyldt op i den ene side med olie, eller beef tallow, beef fat, oksefedt, rent fedt. Det er meget sundere end det der solsikkeolie. Alle de der olier, ja. Olivenolie, fedt, smør, ja. Oksefedt, ja. Grisefedt, ja. Nu tænder vi, så steger vi nogle fritter, og så ses vi lige om lidt. Hej!